Ja, vi vil her gerne forklare jer om at holde orden i Excel, for når I får importeret jeres data for øvelserne, vil I hurtigt få meget data at skulle holde styr på, og det kan hurtigt blive uoverskueligt at finde, hvor I laver hvilke beregninger og hvor I har lagt forskellige data. Som det er illustreret her, kan I se et noget rodet Excel-ark, og det vil derfor være meget nemmere, hvis I benytter nogle få enkle tricks til at holde styr i jeres Excel-ark. De tricks illustrerer jeg i et andet dokument. Her, som er en af de templates til de øvelser, I skal lave i løbet af kurset, og nogle af de tricks til at holde styr på jeres data er at have nogle ordentlige overskrifter til de forskellige ting, I skal foretage jer, og holde underoverskrifter, så I kan holde styr på, hvad det er, I foretager jer med jeres data, hvilke udregninger I laver, og hvilke sorteringer I laver i jeres data. Og udover underoverskrifter er det også en god idé at bruge farvekodning af ens data, sådan så I kan give for eksempel jeres blindprøver en farve, give jeres data en anden farve og give jeres standardkurve data en tredje farve. Derved bliver det meget nemmere for jer at kunne finde rundt i selve Excel-arket og kunne finde det data, I skal bruge til de udregninger, I skal lave.